Velkommen tilbage til Laubins Labyrint. En podcast, hvor vi undersøger alt det, der handler om energi, bevidsthed og det spirituelle. I sidste episode talte vi om selvomsorg, og hvordan små rutiner og nærvær i hverdagen kan være en del af en spirituel praksis. I dag tager vi det næste skridt og ser nærmere på nogle af de redskaber, du kan bruge, når du gerne vil udforske det spirituelle felt lidt mere aktivt. Hvad gør du, når du har brug for støtte eller klarhed? Udover det, du selv kan mærke. Nogle vælger at bruge redskaber som kort, krystaller, lys eller andre hjælpemidler. Det er vigtigt at huske, at disse ting nødigt skal erstatte din egen fornemmelse, men snarere være en støtte til at komme i kontakt med det, du allerede har inde i dig. At bruge redskaber med ansvar. Ja. Før vi går ind i de forskellige typer hjælpemidler, er det vigtigt at tale om ansvar. Når du begynder at åbne dig for energi og spiritualitet, er det godt at gøre det med respekt og omtanke. Med det mener jeg, at du kan blive mere bevidst om, hvad du arbejder med, og hvordan du arbejder med det, ligesom vi snakkede om, da vi talte om selvomsorg. Selvomsorg og tidligere i episoden om spirituel beskyttelse. Handler det om at mærke efter, hvad du har brug for, og om at tage ansvar for det, du inviterer ind. Spirituelle redskaber kan være støttende og meget smukke. Med det mener jeg, at det er, når du bruger dem med intentionen om at skabe bedre overblik, harmoni og indre ro, og anvende det som inspiration i dit liv og til dit liv. Så det første spirituelle hjælpemiddel, jeg vil snakke om, er tarot og orakelkort. Tarotkort er en slags spejl. De kan hjælpe dig med at forstå, hvad der sker i dit liv og i dine følelser. Mange oplever, at de får deres første sæt kort i gave, og hertil ligger også en gammel tro om, at man skal undgå at købe sit eget sæt tarotkort. Denne tro kommer fra gamle historiske fortællinger, som blandt andet, at tarotkort var svære at få fat på i ældre tider, da de enten var specielt fremstillet eller dyre. Og derfor blev de givet ned i generationer, altså fik de dem i gave fra deres familiemedlemmer eller venner. Det vigtigste ved tarotkort er, at du føler dig forbundet med dem, og at de resonerer med dig som person. Jeg var ikke ret gammel, jeg tror jeg har været omkring de 15, da jeg sad over for en sigøjner, der sagde til mig, at jeg måtte aldrig købe mit eget tarotsæt. Jeg skulle altid sørge for at få mine kort i gave, da det gav en større klarhed fra kort til mig og fra mig til kort. Orakelkort ligner tarotkort, men de er typisk mere frie i deres form og stemning og har heller ikke den inddeling, som tarotkort har. De er ofte nemme at gå til, hvis man er ny, og kan bruges til små daglige refleksioner. Når du har modtaget nogle kort, uanset om det er orakelkort eller tarotkort, skal de helst indvies. Og hertil er der nogle forskellige indvielsesritualer. Den nemme løsning er jo at lægge dine kort i en vindueskarm ved fuldmåne, eller ved fuldmåne og solhverv. Der er nogle flere og mere komplicerede indvielsesritualer, og her der deler jeg et af dem med dig. Læg en stor rød dug på dit bord. Tag det nye sæt uden at blande det først. Start med på dugen at lægge nogle offergaver i form af nødder, mandler eller dadler, eller linser kan også bruges. Sørg for at have noget groft salt, Himalaya-salt eller almindelig salt.
have lys, gerne et hvidt lys. Have noget røgelse eller en olie i en olielampe. Gerne salvie, da den er meget kraftfuld. Ha' nogle krystaller liggende også. For eksempel selenit, ametyst eller rosa kvarts. De er alle sammen meget beroligende og kærlighedsgivende og rensende. Så tager du dit sæt, og fra øverste top af, det vil sige ved et tarotkort, så er det ved Major Arcana, hvor det starter med 0, altså narren. Og der ligger du med billedsiden opad, oppe fra venstre øverste hjørne, det var det, jeg vil sige. Og så lægger du dem hen langs med til højre side. Næste linje starter igen henne fra venstre til højre, og til sidst slutter du nede i højre hjørne. Så har du en hellig gren. En af de hellige grene er mistelten. Den er fantastisk effektiv, og med den der rører du hvert et kort, startende oppe i dit venstre øverste hjørne. Rør ved hvert enkelt kort. Når du har rørt ved hvert enkelt kort, samler du kortene nede fra højre af, så de ligger i den samme rækkefølge, som da du lagde dem. Du slutter med narren. Den ligger øverst. Så tager du kortene og lægger fra nederste højre hjørne af. Igen starter du med narren og lægger den fra højre til venstre, fra højre til venstre, opad. Og sluttende med venstre øverste hjørne. Så tager du kortene igen og rører dem med din mistelten pind, alle sammen startende nede fra højre hjørne af og opad. Det vil sige fra højre til venstre, højre til venstre. Sluttende med venstre øverste hjørne. Så samler du alle kortene igen, denne gang fra øverste venstre hjørne, sluttende med narren nede i nederste højre hjørne. Dernæst holder du bunken i din venstre hånd og laver nogle vertikale cirkler, 3 styks, og for hver cirkel du laver, der siger du dit navn. På den måde har du præsenteret dig for dine kort, og I er nu mere connected. Bind nu en rød sløjfe, med en rød snor rundt om kortene, og vælge et klæde eller den kasse, de foretrækker at ligge i, og lad dem hvile, gerne et døgns tid, i den her nye energi, og lad den bundfælde sig i kortene, inden du begynder at anvende dem. Det var bare lige for at hjælpe dig lidt med at indvie, så du får en bedre kommunikation. Jeg ved godt, at folk de siger, at jeg har ingen problemer med at anvende mine kort. Og der vil jeg jo så våge at påstå, at det kan jo være fordi, at du aldrig har prøvet den anden model, og dermed på ingen måde ved, hvad du går glip af, når du har indviet dem og skabt en dybere connection mellem dig og kortene. Nå, en anden form for spirituelle hjælpemidler er lys og farver. Stearinlys er et simpelt, men kraftfuldt redskab. Jeg har nævnt det i mange af mine andre episoder, hvilket understreger min pointe om, at de er yderst mægtige. Når du tænder et lys, skaber du fokus og ro. Det er næsten som at markere, at nu er jeg til stede, eller du kan for eksempel sige, jeg tænder dette lys for at finde ro i mig selv. Eller jeg tænder dette lys for at skabe kontakt opad til, hvis lyset er hvidt. Lyset, der er hvidt, skaber klarhed og beskyttelse. Andre farver af betydning kan for eksempel være, der er rigtig mange forskellige betydninger, men her der nævner jeg lige nogle få. Rødt og røde lys skaber energi og jordforbindelse. Grønne lys skaber healing og hjerteconnection. Blå lys skaber ro og ærlig kommunikation med dig selv og med dine guider. Lilla lys er en spiritualitets- og fordybelsesenergi.
Den kan være lidt hård, så hvis du er utrænet i at kommunikere igennem lys, skal du være varsom med den lilla lys, for den kan godt være lidt hård lektie, når du anvender den. Sorte lys står for renselse og grænsesætning. Det skal naturligvis bruges med respekt. Der er mange, der mener, at sorte lys det er satanistisk og forbundet til det mørke og det sorte magi, men det er jeg uenig i. Sort farve betyder, at du beskytter dig selv og åbner op for beskyttelse mod det mørke rent faktisk. Så den oplevelse af, at det kan være sorte lys, der er mod dig, frem for beskyttende for dig, det jeg er usikker på, hvor den tese den kommer fra, men det kan have noget at gøre med kristendommen måske, da de ligesom kom ind over den nordlige tro. Krystaller, urter og dufte. Krystaller bliver ofte brugt intuitivt. Du kan tage en med i lommen, lægge den ved siden af dig, eller holde den i hånden, når du har brug for støtte. Her er nogle eksempler på nogle krystaller, jeg ofte anvender. Rosenkvarts eller rosakvarts står for kærlighed, selvkærlighed og omsorg og blidhed. Ametyst, det står for ro og indsigt. Sort turmalin står for beskyttelse. Citrin, glæde og selvtillid. Selenit er selvrensende og anvendes ofte til at fjerne negative energier med. Den må på ingen måde komme i berøring med vand. I øvrigt så kan du anvende, hvis du på ingen måde har mulighed for at skabe og få fat i en misteltengren, når du skal indvie dine kort, så en selenitstav eller en selenitdolk er faktisk at anvende der en udmærket løsning. Krystaller kan man rense for at opnå en klar energi fra dem. Det kan man blandt andet ved, at krystallen eller stenen tåler vand. Hvis den gør det, rens den i koldt rindende vand eller i noget vand fra en kilde eller fra en kirke. Det er jo indviet vand. Så al potentiel negativ energi kan forlade den. Men der er også andre måder, hvorpå du kan rense dine krystaller. Blandt andet ved at lægge dem i fuldmånens skær, eller lægge dem sammen med selenit. Den renser både sig selv og de omkringliggende krystaller også. Du kan også bede dine guider om at hjælpe dig med at rense dem. Dufte fra urter eller æteriske olier kan også støtte dit humør og din energi. Lavendel giver ro, eukalyptus, klarhed og salvie bruges ofte til at rense energien, ligesom vi gjorde, da vi indviede kortene. Brug det, der føles rart for dig, og vær altid opmærksom på allergier og dosering, hvis du bruger olier på huden. Du kan bruge olierne i en olielampe også, en lille fin en med noget vand i en lille fordybning øverst med et lille fyrfadslys forneden. Den er faktisk helt fantastisk. Man kan også anvende olierne i en diffuser, som er en form for elektrisk lampe, der sørger for at bringe den her olie med sådan en vanddamp ud i rummet. Det er faktisk også helt fantastisk. En ting, jeg blot hurtigt vil komme ind på, er ånden i glasset og Ouija-bræt. Pas på her. Nogle hjælpemidler bør man være ekstra forsigtig med, som for eksempel Ouija-bræt og ånden i glasset. De bruges til at forsøge at kontakte åndelige energier, men jeg vil aldrig anbefale nogen at benytte sig af disse redskaber til at opnå åndelig kontakt. De kan simpelthen skabe ubehag, forvirring eller uro, og de kan desværre tiltrække uønsket negativ energi ind i dit liv. Derfor vælger mange, inklusive mig selv, at holde sig fra den slags redskaber. Du kan risikere at invitere nogle ånder med, som du egentlig helst vil være foruden, eller andre væsener fra den mørke side. Og det er svært for guiderne at beskytte dig lige netop på de her redskaber her. Men der er andet redskab, som du kan bruge til at spørge, som er mere beskyttet, og det er penduler. Hvad er det, og hvordan bruges det? Et pendul er et lille redskab, ofte en krystal,
som jo har sin egen høje frekvens, eller et vedhæng, som betyder meget for dig, i en kæde, som bruges til at stille ja, nej, måske spørgsmål. Du kan også udvide det ved at stille spørgsmål om årstal eller tal og sådan noget. Men der skal du nok lige være lidt mere trænet. Det fungerer ved at reagere på bittesmå bevægelser i din hånd, som igen er forbundet til dit ubevidste og underbevidste system. På den måde hjælper pendul dig med at mærke din egen intuition tydeligere. Penduler bruges ofte til at skabe klarhed, når du er i tvivl, og de er særlig velegnet til spørgsmål med simple svar. Det kræver ro, fokus og respekt for processen, men i modsætning til redskaber som ånden i glasset eller Ouija-bræt, handler det derfor på ingen måde om at kontakte noget uden for dig selv. Tværtimod, du vender opmærksomheden indad. Jeg har en veninde, som er fantastisk dygtig til at bruge pendulering, og hun siger altid til pendulet, at hun på ingen måde ved, hvad pendulet ønsker at svare. På den måde overlader hun pendulets energier og frekvenser til, at det får kontakt til hendes underbevidsthed eller hendes højeste bedste gode og hendes højeste bedste selv, og på den måde får hun kontakt til guiderne op og undgår, at egoet tager over. Til sidst som en afslutning vil jeg sige, at spirituelle redskaber kan være en fin støtte, faktisk en god støtte, hvis du bruger dem med ro og respekt. De kan give klarhed og fordybelse, men de virker bedst, når du samtidig er i kontakt med dig selv. Tak fordi du lyttede med i dag. Husk, det mest kraftfulde redskab, du har, er dig selv. Vi høres ved i næste afsnit. Pas godt på din energi derude. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej hej.